kan bare spille tasten om bag. Er det ikke lige meget? Skal vi... Nej. Prøv lige at finde den her sang der, du ved den godt, ikke også, Malte? Yes. Ja, mand. Find den nu. Hold kæft, man. Vi skal bare være pissestive. Er du klar? Jo, ja. Hvad så, Louis? Er du klar, eller hvad? Ja. Det er godt, mand. Du skal bare få det lort, mand. Okay. Og så, drenge, er I klar til at drikke? Hold kæft, den er fest og kedelig. Kan du ikke invitere nogle damer, så du kan knippe? Hvad så, Søren? Skal vi have nogle damer, eller hvad? Ja, prøv at høre. Jeg har noget, der er meget bedre end det damepis der, mand. Prøv at se det her, hva'? Hvad siger I så, hva'? Hvad siger I så? Er det noget, vi skal fyre op i, hva'? Det synes jeg. Det synes jeg. Hvad siger du derovre, Lukas? Så skal du have en lille pille? Ej, det er ikke Er helt det sikkert. en lille pille, du skal have? Jeg er ikke helt... Nej, jeg er ikke... Nej. Det får gang i kævetøj. Du kan godt lige tage en enkelt pille. Du kan godt lige tage en enkelt pille her. Nej, det er noget. Ja, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Jeg tror, det er sådan noget blandet noget. Ja, lige præcis. Det er den her løjse. Kom også have en her. Ja, kom lige og spil herovre. Jeg skal selv også have en derovre. Herovre. Kom her. Kasper. Ja, jeg prøver, vi endelig gør det. Prøv, det er normalt, det her, ikke? Prøv at se her. Prøv at se her. Bare lige ind i munden, er godt. Bare lige have lidt vand til at slutte det væk. Godt. Kan du huske en af damen i går, mand? Fuck mig, det kan fandme ned. Charlotte. Hende med de kæmpe kasser, mand. Hold kæft, hvor er lækker. Hold kæft, Hun har fandme nogle dejlige kasser. Hold kæft, nogle Det dejlige kunne jeg kasser. godt tænke mig. Ja, det kunne jeg godt tænke mig på. Det ved jeg i hvert fald. Giv hende noget kærlighed. Ja, for fanden. Smør hende ind i kærlighed. Ej, der var fandme også hende der. Der var hende der foregårs. Ej, fandme var det. Hun var vild. Jeg kan fandme ikke huske det. Hun har lige startet på skolen, mand. Hvad så, mand? Er du død, eller hvad? Åbn op, Lukas. Lukas! Er du klar, mand? Hvad så, er du klar, eller hvad? Skal du flere bajere? Jeg skriver en vand. Ej, lad nu være. Hold nu op, det er noget pussy. Kan du ikke med det der på den der bøsseskole, mand? Kom nu. Jeg skal lige ud. Hold kæft. Ej. Hold kæft, en Kæft, pussy, mand. Pussy. Jeg skal lige ud. Hold nu kæft. Ja. Hold nu til. Ja. Kom nu tilbage. Hey, for helvede, få nogle flere bajere. Der er stadigvæk flere piller, mand. Kom nu. Skal du have en mere? Lukas, for fanden. Skal du flere øl, for Er du helvede? spændelse eller hvad, mand? Din øl er der Jeg stadig. kommer og skider dig i munden, Skal du have mand. boks eller hvad, Kom nu mand? her. Jeg kommer fandme op. Kæft, en pussy. Kæft, en pussy, mand. Jeg boller din Kom nu. søster. Mikkel! Bror! Mikkel! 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 Kom tilbage! Mikkel! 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 Mikkel!
Mikkel!